Jeg så, det blev en 1-0 sejr. Man kan jo ikke godt tillade sig at kalde den sikker. Hvad tænker du om kampen? Jo, men som udgangspunkt tænker jeg, at det er de to mest sikre 1-0 sejre, jeg sådan har været med til i min karriere som træner. Vi har vel 100% kontrol på kampen. Vi har vel bolden 85-90% af tiden. Vi kreerer chancer. Vi mangler vel bare at lukke den til 2-3-0. Jeg husker ikke, at Sotobor reelt har et skud på mål andet end en frispark nærmest midt på banen. Så det var en professionel indsats, hvor vi er rigtig gode. Banen blev lidt ujævn, derfor mangler vi måske lige den sidste kvalitet på den sidste tredjedel. Men igen, vi er sikkert videre, og det er vi både glade og tilfredse over. Jeg lader mærke til, det største jubelråb, jeg har hørt fra tilskuerne, det var i omkring det 70. minut, de tilkæmper sig et hjørnespark. Og det er det, de jubler over. Har du forventet mere af dem i den her runde, eller hvad tænker du? Ja, det synes jeg. De skulle op og score. Jeg havde forventet, at de ville gå højere i banen, de ville prøve at presse os, de ville måske også spille med to angriber. Jeg synes, de opgiver på forhånd. De har i hvert fald stor respekt for os, og samtidig så må vi også tage hatten af for spillerne. Det er en meget professionel indsats, vi laver både i forhold til vores høje pres, genpres, men vi er også rigtig, rigtig gode på bolden. Så de føler det svært for dem, og det er jo bestemt vores fortjeneste. Så sikkert videre til anden runde, og det glæder vi os allerede til. Hvem vil du helst med? Lige nu det her interview foregår, der ved vi ikke, hvem det er. Men hvem vil du helst med? Vardus og Sivets? Ja, det er svært at sige. Vi har jo ikke brugt ret meget tid på at scout på dem. Vi har fokus på os selv og på de kampe, vi skulle vinde her. Jeg tror, det er vigtigt, at vi tager en runde ad gangen. Som vi også har set her, selvom vi er gået sikkert videre, så er det jo kun 2x1-0 mod et lavt seedet hold. Så der er kun svære kampe. Vi er glade og tilfredse med at skal videre og glæder os allerede til anden runde, og det skal vi forberede os på allerede fra i morgen af. Vi skal lige have lov at hygge os og sejre og fejre sejren i aften.